Når pletterne bliver lidt for genstridige, så vil du glæde dig over, at den her model er udstyret med nogle rigtig effektive pletfjerningsprogrammer. Den kan faktisk fjerne 16 af de mest almindelige typer af pletter, som f.eks. græs, rødvin og chokolade. Den har fået et helt nyt design, og det er ikke kun for lækkerheden, den har det. Det er faktisk noget af det, der gør, at den skaber mindre vibration og skaber en langt bedre stabilitet, selv under centrifugering. Den er derudover også udstyret med sensorer og en helt særlig tromle. Det er noget af det, der gør, at den har et fantastisk lavt vandforbrug. Den måler nemlig mængden af det tøj, hvad du har lagt i maskinen, og vil derefter tilpasse vandet hertil. VivoSoft og den gode tromle gør, at tøjet bliver lagt hurtigere i blød, og det vil give dig det bedste resultat. Som en lækker detalje kan du, hvis tiden er knap, vaske på kvikprogrammerne på henholdsvis 15 og 30 minutter. Eller hvis tøjet er lidt for snavset, så får du nu den dejlige mulighed for at vaske selv det lidt for snavsede tøj på kun en time. Derudover så har den selvfølgelig også Vario Perfect programmerne. Med Vario Perfect kan de fleste programmer kombineres med enten Speed Perfect eller Eco Perfect, som enten gør programmet ekstra hurtigt eller ekstra energivenligt. Du kan spare op til 65% tid eller op til 50% energi. Som en lille bonusinformation, så har den også den bedste energiklasse A++++ minus 30%, så den vasker faktisk 30% mere effektivt end den bedste energiklasse. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.